Ja, det er fint. Ja. Stoltheden er stor, når medarbejderne fra helhedsplanen i Vejle Åparken genser den video, som blev produceret i forbindelse med den store Din Nabo-måned, der løber stablen tidligere på året. Vi skulle vise Vejle Åparkens beboere, og at vi ligesom gerne vil have det sande, oprigtige billede fra, og udsagn for dem, der bor herude. Så det var det her med at udbrede naboskabet og ligesom få nogle ord på for dem, der bor her, om hvad det er, de godt kan lide ved at bo herude. Hele formålet var at få folk tættere sammen, og her er det videomæssige møde med en håndfuld beboere et essentielt redskab. Men det er vigtigt for netop at få involveret de mennesker, der bor herude, og for ligesom også at få dem til at tage ejerskab på det projekt, som helhedsplanen ligesom i samarbejde med den her arbejdsgruppe for nabohjælpsindsatsen. Og så var det simpelthen for at få beboerne med fra starten, og så give dem det her ejerskab. Derfor gik Sascha Møller i gang med at undersøge, hvordan forskellige indbyggere blandt de godt 5.000 mennesker, som bor i Vejle Åparken, ville have det med at åbne deres hjem for andre. Da jeg ringede rundt og ligesom skulle prøve at sælge ideen og invitere deltagerne med til at medvirke i projektet, der var de utrolig begejstrede for at blive spurgt og også sådan lidt beæret, tror jeg, i virkeligheden. Og så var de bare virkelig velvillige og åbne over for at deltage i det her projekt. Det var meget positivt for mig også at være med ude og skulle interviewe de her fem forskellige hjem, eller besøge de her fem forskellige hjem. De var bare virkelig utrolig åbne og gæstfri, når vi kom ud og besøgte dem. Mange havde forberedt små snacks, og nogen havde sågar lavet et helt måltid til os også. Og det var virkelig varmende og dejligt at møde de her beboere så på så personligt plan. På kontoret i Glashuset er man også ovenud lykkelig over det færdige resultat. Og derfor har Sascha og kollegerne også svært ved at vælge et højdepunkt i den godt 13 minutters stemningsfyldte video. Det er det her billede, man får af mangfoldigheden herude i Vejleåparken, at der simpelthen bor så mange forskellige mennesker med så mange forskellige personlige historier. Og det synes jeg, at det bedste, det er den her stemning, som filmen den ligesom indfanger, og det er positivernes forskellighedernes positivitet. Det langsigtede mål med videoen er at inspirere Vejle Åparkens borgere, så der fortsat tales positivt om fællesskabet og den nabohjælpsordning, som stadig vokser sig større og større. Ligesom mødet med de fem forskellige italienere skal være en øjenåbner for folk, som måske ikke kender så meget til byens største boligområde. Der håber jeg selvfølgelig, at de får et rigtig positivt indtryk af, hvad det er for et dejligt boligområde, og at det blakkede ry, som boligområdet og Ishøj samtidig får i medierne, at det ligesom bliver opløst, og at det ligesom kan være et frisk nyt pust også, og at når man hører det fra beboerne selv, at man så også tror på, at det er dejligt og trygt boligområde. Derfor er det heller ikke utænkeligt, at Sascha Møller og resten af teamet i helhedsplanen skal have fingrene i kameraet igen. Vi synes, det er rigtig vigtigt at have fortællingerne for beboerne selv herude og ligesom involvere dem i det. Og det er virkelig vigtigt at få formidlet de gode historier herude. Så vi vil afgjort fortsat med at lave sådan film, og vi... Vi laver også løbende kortere små film og lægger op på vores Facebook-side på helhedsplanen i Vejleåparken. Jeg kan ikke affeje, at der ikke kommer mere film ud af helhedsplanen. Ja, det bliver man da bare glad af.